Grønland. Vi ligger her ved Ilulissat og en 70 meter lang glacier, eller i hvert fald glacier. Solen skinner. Vi er omringet af myg. Men det gør ikke noget. Som B siger, vi har det vi har. Og lige nu har vi altså ret mange myg. Sebastian sidder her med mygnettet på hovedet. Lad os se en bassfrug. En bassfrug. Går det godt? Det går godt. Nu er jeg lige ved at sejle ind i de her isbjerg. Skal nok lige passe lidt på. Det er helt vanvittigt. Det er min første fisk, er du også klar over det? Optager du stadig? Ja, det gør jeg da. Det er så sindssygt. Yes, og aftensmaden reddet, du. Whoop, så er der ikke chili con carne. Frysetøjet. Det er godt nok fint. Giv den en ordentlig en, du. En død? Sådan der. Fuck, det er stærkt. Det er stærkt. Fuck, det er stærkt, du. Fuck, det er fedt. Jeg håber ikke, den er giftig, men jeg ved ikke helt, hvad det er for en. Der er ikke meget kød på den, eller hvad? Hej Jens. Hej. Ude af den krabat her, ja. Som jeg har fanget efter at have pirket med et flot orange blink, så har du formået først at få indvoldene ud og bagefter udvinde de meget lækre kæber fra. Præcis. Og der er det så. Så ude af den krabat der, så er det cirka, hvad havde? Altså det er kun kæberne. Noget der minder om 18 gram kød, vi har fået ud der. Altså, der er mere kød tilbage på bedstet. Så er klokken 1:07 natten. Solen er stadig på himlen, og man er lidt lavt. Dag nummer 2. 3, 2, 1, go! Ej, efter lidt tid bliver det okay. Ej, det er dejligt. Kan du lide det? Åh, det er dejligt. Du har din helt anden private swimmingpool her. Surfing. Og du sagde, det ikke kunne lade sig gøre. Ja. Yeah. See me in action, baby. Det er kæmpe,
det er så... vores, altså det. Den ser sgu tung ud, vil jeg sige. Jeg har fisket her i 8 timer, men What? Det er en torsk igen? En lille torsk. Den er vist lige lille nok, er den ikke det? Jo, vi har også en i forvejen. Der er en. Zoomer lige ind her. Jens kigger op på fugle. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Får du op med noget? Her har vi Russell Glacier ved indlandsisen. Omkring 30 km ud fra Kangerlussuaq.